Hej guys, velkommen til Survival Games. I dag spiller vi Holiday Resort, og jeg ved ikke helt, hvad episode det er, fordi når jeg filmer en del træk, og det flyver sådan lidt langsomt ud i mit hoved. Ja, jeg går imod syd, så ja, vi skal først imod midt, fordi syd, det er nok bedst nu, fordi ja, vi spawner på den modsatte side, godt dang it. Men vi har nogle små teammates, kan man sige. Det er Ilan Philip, som jeg ikke helt ved hvem er rigtigt. Sådan, så der er en screensør. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, ja. Wow, them kills. Oh shit, jeg er stacked nu, gutter, jeg er stacked. Og det er en hacker, så det er godt, vi får ham ud med det samme. Okay, vi er fucking stærkt allerede, mand. Oh shit. Vi har ekstra stuff, og vi kom ikke til at kill vores teammate, heldigvis. Okay, der fik vi været 5-6 kills eller sådan noget, mand. Oh shit, næsten fuld iron, mand. Sådan går det sgu, når man spiller med selv om sig. Proffen, ej, det kan man jo kalde mig, men den gode. Så, ja. Lad os se. Utroligt, man. Alt den tid, jeg brugte på, kunne de faktisk have været herovre nu. Plus minus. Ja. Man er stærkt, og det er jeg i hvert fald. Lad os se. Bang. Bam. Bare se her, og så løber vi herop, og så tager vi lige den her tier 2. Lad os se. Philip. Han er vist død, tror jeg. Nej, han lever. Han lever, gutter. Der var pil der. Au. Jeg tror, vi skipper ikke det derinde. Vi straighter bare op til den, fordi der er ikke sådan rigtig andet, vi har brug for herinde. Det er nok noget iron, vi kan få, men det er nok ikke lige det, vi gerne vil have lige nu. Vi har brug for en iron kun, men vi kan vel tage en enkelt tier, eller to tier 1 på vejen ned. Så lad os lige gå herover og så se. Diamond, kom nu. Ja, sådan. Godt, vi ikke sprang den over. Så her. Bang. Heldigvis så ved jeg, at stuff det godt kan despawn, så det er derfor, jeg bare kaster det sådan der i stedet for. Sådan så folk ikke sådan får det, når det er i stedet for. Lad os lige se. Nu er der lige en tier 1 her, og Ivan. Nope. Bang. Sådan. Vi er faktisk godt stegt, og vores teammate lever stadigvæk. Og der var en eller anden, jeg tror det var Mediopolo hed han, som også er vores teammate. jeg dræber dem, så står stadigvæk, jeg sådan døds mig med pis, og så dræber dem. til gengæld, hvis det var nogle subscribers, som det så ikke er, så altså hvis det var subscribers, så ville jeg skåne dem. Og overhovedet ikke dræbe på nogen tænkelig måde, medmindre de begyndte at sådan slå for mig, uanset om det var sjov eller hvad fanden. Jamen der er sticks. No. Vi skal have en tier 1 herovre. Vi skal lige se, om der er en stik i, eller to. Stik. Nej, pindyt. Nå, men vi er i hvert fald stacked, og der har lige været en der. Shit, no. Lad os lige se, hvis ham der kommer over imod mig, så kan vi godt lige skyde ham lidt der. Vi får et skud eller to. Vi fik to. Okay, vi straighter ham. Bang. There we go. Han havde en diamond, så du til. Og lad os se. Okay, du er nok lidt dumt af ham. Skal vi lige have det sidste skud. Okay, jeg har flere pil nu. Nå, det var fint nok, fordi nu fik vi ham. Så allerede nu, der har vi faktisk været overdrevet mange kills. Lad os se, han havde en diamond der. Det ser ikke ud til, at han havde nogle sticks, fordi det er så lige der godt nok, men det er ikke helt 100p. Jeg tror, jeg går herover til land, og så tager en anden vej op. Eller se, han havde 6, så det er fint. Og vi har 3 diamonds igen, hvis vi kan få ligesom sidst mand. Nej, jeg ville være awesome. Jeg ser indtil videre video, der er cirka 3,5 minutter. Jeg skulle lige tage at sige 4 minutter, men har den jo ikke. Lad os se. Og vores friendly guys er stadig i live. Så lad os se, hvis jeg har real chance, det er ikke dem. Men de er også stacked nok til, at jeg gerne dræbe dem. There we go. Så skal vi lige herover, hurtigt. Lige herover. Nej, det ramte jeg ikke, så jeg går lige straight herover. Så skal vi faktisk bare lige derop. Fordi der er crafting table, og skal vi lige få diamond sword. Eller sword, eller hvad folk nu kalder det. Det er sådan forskelligt fra smag til smag, hvis man kan sige på den måde, som man nok ikke kan. Men ja, de vil gøre det. Så yes, okay, der er en derovre. Jeg overvejer at dræbe, men nej, vi skåner ham, han er ikke stegt, så det er nok heller ikke så meget værd. Men der er en anden hacker, og nu larmer min PC. Stop så, PC. De er tørne. God dang it. Så må vi bare tale ind over. Lad os håbe, I ikke kan høre det, som jeg kunne.
helt sygt så meget lagmar alligevel. Nøj, det må jeg virkelig undskylde her i de seneste videoer, men det er fordi, den virkelig trænger til en hurtig restart. Fordi at den har virkelig været tændt i lang tid. Den klarer det fandme godt, den her PC, selvom den er så gammel, så den alligevel er. Lad os lige se, vi skal lige have nogle flere arrows. Nu så, bam, bam, bam. Så smider vi den der. Jeg skal bare over til den sidste T2 og kigge, om der er nogen, der er taget her. Det er faktisk ikke den sidste, der er en til på ruten, men den plejer at være taget. Okay, det var det. Okay. Vi har diamond sword, og det er selvfølgelig dejligt. Så smider vi det der lorte mad der. Vi skal kun have det for os. Se, er det en derovre? Det er en derovre. Okay, så strafer vi ham, og så må vi nok ham. Vi vil bare være med at vise vores færd, sådan tør at kæmpe mod os. Okay, ham der, han ser også ret god ud. I hvert fald god nok til, at jeg gerne dræber ham. Jeg håber, det er nogen, der gerne vil dræbe hinanden. Som jeg ikke helt tror, det er. Men lad os nu se. Nope, not really. Oh, yes, yes. Wow, hoppe rundt om mig sådan der. Altså, det er den dårligste taktik ever. Så det er den ene fall damage, og... Yes, man. Så er vi fuld jern og diamond sword. Og vi har faktisk et dyrsvær mere, og vores teammates lever stadigvæk. Eller teammate. Jeg er lidt i tvivl om den ene. Men ja, vi fik dræbt to. Det ene slog vi kun lidt, og så den dræbte vi helt 100p. I smed det der. Og så kan vi lige sætte det der herover, og så må vi lige spare op til noget bedre. Ja, nu er vi stærkt, det kan tage at siges. Okay, han døde faktisk lige her. Lad os lige se, hvis vi kan snige os udenom alt crappet, som vi alligevel ramte ind i. Okay, der er alligevel noget, vi skal bruge her, så. Okay, there we go. Så tager vi lige inventory her. Får lidt inventory plads. Kan vi godt lige bruge. Og there we go. Så er vi faktisk okay stegt nu. Okay, der står en til derovre. Og det er... Hvem er han? Han ser nogen, tror jeg. Eller jeg kan ikke sikkert, det er mig, han ser. Det er Philip. Det er min teammate. Nå, jeg dræber ham bare så. Sorry. Okay, han vil ikke teame mig. Det var lige meget. Fuck ham. Diamond, ja! Ja! Ja, så mangler vi faktisk kun en diamond til, og så kører vi lige så stærkt som sidst. Lad os lige se, hvor Philip løb hen. Lad os lige se, hvis... jeg tror ikke engang, det var vores teammate, det der... hoppe den ene. Men Philip var, det ved jeg. Nå, hvor blev han af? Han løb ind i stoffet, han er derovre. Jeg ser ham. I see you, bitch. Sådan skal det gøres. Og upti, og upti. Og klat af. Og lige ser, og skyd. Han skyder, og han skruer. Og han skyder, og jeg har flere pil. God dang it, man. Vi strafer bare ham, fordi vi er ikke rigtig andet at bruge vores tid til. Lad os håbe, han har en diamond, så vi kan få nogle boots. Og se, vi rigtig lige kan blive endnu mere stærkt. Jeg prøvede at pise ham til at starte med, men han slog på mig, så jeg blev sur på ham nu. Så han er simpelthen... Ej, jeg slog ham selvfølgelig også til at starte med, så det nok lidt dumt af mig. Jeg er så ego. Nå, men der burde gerne være en T2 herom. Helt dumme, jeg ikke vil. Ja, stærkt, så han død. Okay, han havde en iron der. Jeg har 7 stykker iron, mand. Jeg har faktisk prøvet før at have en iron block. Men det var også en bane med de der 48 der. Jeg burde gerne være en T2 herom et eller andet sted. Ikke helt sikker, men det tror jeg. Lad os lige prøve at se en... nej, det kan vi ikke engang uanset. Ja, nej. Yes. Skal vi lige her? Okay, nej, det var der ikke. Nå, vi er stærkt i hvert fald, og vi har alt, hvad vi skal bruge. Alt. Så det er jo fint. Der er lige bare team der nu. No. Team, tror jeg. Jeg er ikke helt 100p på det, men... Det er bare for nogen, der strafer hinanden, og så lidt teamer, tror jeg. To der er team, og så en, der strafer. Eller en, der bliver strafet. Eller for fuldt. Hvad nu vi har det på? Okay, men yes, som I nok ved, så er det jo sommerferie, og næste år, der kommer jeg til at gå i syvende, som selvfølgelig også er more daily, og der kommer jeg til at kunne have valgfag som kinesisk, kinesisk, ja, som også er virkelig awesome, men det kommer til at tage rigtig meget af min tid, fritid, rigtig meget. Der kommer jeg til at fri klokken 4 ene dagene, på grund af det, hvis jeg skal have det. Skal se, han strafer ikke mig. Lad os håbe, at jeg har en diamond. Det er nok lidt dumt, at han løber så langt fra. Han vil have sin vinder hen, ja, helt dumt, jeg ikke vil. Så strafer jeg bare hans vinder. Så,
Bang. Sådan. Ulti. Og så mangler vi faktisk en til herover. Så starter vi en deathmatch. Eller en deathmatch. Så starter vi deathmatchen. Og så dør jeg med. Okay, han har tøvnt hacks over. Nå, men han døde stadigvæk. GG. Han tøvnt lidt hack på til sidst der. Men det hjalp ham ikke specielt meget. Og vi er tre tilbage. Så lad os lige se. Jeg så to herover før. Det så ud til, at de satte ild på hinanden, så jeg tror ikke helt, de var team. Lad os nu håbe det. De er i hvert fald ret stegt, efter hver sug. Så lad os lige løbe hen, og så kigge. Få lige kigget, og så se, om de er derinde. Der er nogen derinde, og de er team. No. Spis lidt guldæble her. Selvom vi kan få dem, en af dem i hvert fald. Bare en af dem ud, så jeg er så glad. Hvis vi gør sådan her. Lag spike. No. Først kill, så er vi faktisk 1v1. Okay, det er ikke godt. Det match kom så. Vi er 10 sekunder, vi skal bare løbe lige lidt mere tid. Og så, jeg har et liv, fuck. Guldæble, sådan. Okay, vi vinder, sådan. Guld nå regen alt det der, så spiser vi lige guldæble her. Dejligt. Lige få regen lidt mere, og så... Så får vi ikke gjort sådan her. Dang it. Okay, jeg vil lige til fuld liv her, og så må jeg lige vente herover. Okay, det ser pretty much ud til det, at vi godt kan vinde der. Lad os lige se, om vi kan finde op den anden stuff, så vi kan se, om vi kan få en boots. Diamond boots. Det kan vi nok. Okay. There we go. No. Nej. Oh, yes. Diamond boots igen, guys. Yeah. Mange tak, fordi I gør os med. Vi vandt i Holiday Resort med en halv liv, mand. Sådan, right click. Det er virkelig det bedste nogensinde. Nå, mange tak, fordi I gør os med. Smid et like, fordi vi vandt igen. Det er 2 wins lead streg. Det er så dejligt. Vi ses i næste. Wow, that movies. Videre. Ja, mange tak, fordi I gør os med. Vi ses i næste episode. Er noget random shit, det ved jeg nu ikke hvad. Ja, lige inden vi snutter, så ser vi lige på... Nej! Nå. Mange tak fordi I gør os med, vi vandt. Sådan, med Diamond Sko igen! Vi nåede ikke at få et screenshot, god dang. Nå, vi vandt med Diamond Sko igen, og det er selvfølgelig så dejligt. Lad os lige tjekke vores point, lige for var det 800. Damn, 200 point på en rund. Det er sat GG, jeg tror jeg bliver i den her, og vi kolder noget B16 2, og så må vi se her. Ja, mange tak fordi du gav os med. Det var et ret langt game, det skal siges. Så ja, mange tak fordi du gav os med. Vi ses i næste episode af noget eller andet ting. Husk med like, subscribe, kommenter, og hvis I ikke har gjort det nu, så gør det nu. Vi ses i næste episode af et eller andet. Husk at kigge i beskrivelsen, der finder jeg altid svar på et eller andet. Så ja, mange tak fordi du gav os med. Jeg prøver igen. Mange tak fordi du gav os med. Vi ses snart igen. Hej.